Hvordan har du det lige nu? Jo, men jeg har det, som om jeg lige har rodet max. Lidt hårdt. Attention. Go! Kom op på tæerne stadigvæk! Fuld længde! Læst i benen nu! Hvorfor, Tobias? Kør ned til 30 sekunder med det der! Kom så! Hilder hjem! Hvad er det, der sker i kroppen efter sådan en test? Ja, det ved jeg ikke. Den er bare fuldt ud i alarmberedskabet. Og, altså, alt hvad der kan gøre ondt, det gør sgu ondt. Lungerne hiver, og musklerne de er trætte. Alt det siger bare fra. Og man vil bare gerne ligge ned, men det gør også ondt at ligge ned. Så man er sådan lidt ude af sig selv der. Ved ikke rigtig, hvad der sker. Hvordan oplever du de 6 minutter, du lige har været igennem? Ja, det havde sgu ikke næsten allerede i helvede fra første tag af. Nu har vi prøvet det et par gange efterhånden og ved, hvad det går ud på, og at det kommer til at gøre rigtig ondt. Jeg er sådan okay tilfreds. Jeg har fulgt min plan rimelig godt med at lægge sådan lidt overskud og så gå kold til sidst. Så det er jeg egentlig ret tilfreds med. Selve tallet er jeg ikke så tilfreds med, men det ved jeg, det kan blive bedre.